Så prøver vi i gang igen. Ja, okay. Der kommer en det video, som der ikke engang sker noget i. Det er min egen video. Jamen, det sker ikke en skid. Hallo. Skal vi lave en video om det? Ej. Hallo. Vi får jo ikke noget. Jo, det gør vi. Vi kan også godt få sodavand. Nej. Kom nu. Med det der satisfying. Ja, så snart skal vi have kakao. Nej, vi skal have. Jo, det skal vi. Kun måske. Varm kakao. Varm kakao. Vi må lave det. Hvad er klokken? Klokken er... Du skal hjem om 24 minutter. Nej, du skal hjem om 14 minutter. Okay, bare spørg, hvor hun kan hente os. Jamen, er det der film? Nej, en liste der. Så jeg bare se min egen video lige nu. Nå, men vi hopper tilbage til gemmelegnen nu. Vi gør lige sådan her.